På den anden side, det var nemmere. Ja, tak til Søren Gade for hilsenen. Du har bemærket mine betænkeligheder, dem kommer jeg ind på. Det er mig, der har lavet skulpturen. Det er en svær fødsel, når sådan en frem, kunne man lige se, og sådan er det jo at være Fønix og skulle genopstå. Ja, tættere på. Ja. Det var også kun stemmeprøver hidtil. Kan I høre mig nu? Godt. Kunsten kan spille mange forskellige roller. Der findes kunst, der mest af alt fungerer som dekoration. Nogle kunstværker springer op som narren på kongens bord, underholder og vækker latter, når konflikten truer. Der findes nøje udtænkte og teoretiske kompositioner, som man kan tolke længe på. Og der er den politiske kunst, både magthavernes pompøse manifestationer og deres samfundskritiske modstykker. God kunst spiller flere og gerne mange af disse roller på én gang. Igennem tiden har jeg nydt det privilegium at kunne lave en række fast opstillede skulpturer rundt om i landet. Når det gælder den type værker, har jeg altid lagt vægt på, at de skulle udfylde så mange af kunstens roller, som de kunne komme afsted med. Med de kunstneriske virkemidler i råd over, har jeg ønsket at lave skulpturer, der var indholdsrige, smukke at se på, og som samtidig forholdt sig til de rum, de fik tildelt ude i naturen eller inde i arkitekturen. Det har også været vigtigt, at skulpturerne blev forbundet med de steder, hvor de skulle stå, for eksempel ved at rumme motiver og symboler hentet fra stedernes historie eller funktioner. Når det gælder monumentet Fønixreden, som vi står overfor, så synes jeg, at det lykkedes at få inddraget mange af de ting, jeg netop har nævnt. Men derudover er der noget helt specielt ved Fønixreden. Der er en alvor i den sag, vi i dag er samlet om, som rækker så vidt, at det undervejs har bragt mig i tvivl om, hvorvidt jeg kunne og skulle lave denne skulptur. Det drejer sig om krig og fred, og om liv og død, og ikke på afstand, men helt tæt på, med rigtige mennesker, konkrete historier, afsavn, tab og sejre. Det er ikke småting at ville behandle i en skulptur. Det er afgørende for mig at fastslå, at jeg nærer den dybeste respekt for de mennesker og den indsats, vi i dag er samlet for at ære. Og når det er sagt, så er det også vigtigt for mig at præcisere, hvad det er, der vækker min respekt. Et meget anvendt citat om krigen stammer fra den gamle krigsteoretiker Karl von Clausewitz' bog Vom Kriege. Det lyder i oversættelse: krig er ikke andet end politik videreført med andre midler. Umiddelbart lyder det jo logisk. Og hvis man anlægger teoretikernes synsvinkel og ser ned på verdenshistorien og på dens slagmarker som på et skakbræt, så kan det synes rigtigt. Hvis man derimod forstår politik som vores moderne diplomatis og det internationale samfunds bestræbelser på at løse konflikter med fredelige midler og i respekt for de menneskelige værdier, som vi normalt holder frem som grundpillerne i vores demokratier, ja, så ser det lidt anderledes ud. Så er det ikke længere muligt at se krigen som nogen form for forlængelse af politikken, og Clausewitz' sætning står tilbage som nonsens. Det er som at sige, at barbari ikke er andet end civilisation videreført med andre midler. Men hvorfor trækker jeg så Clausewitz frem? For at gøre ham til krig? Nej. Det gør jeg, fordi hans sætning rummer essensen af den logik, der er ført til Danmarks moderne, såkaldte aktive udenrigspolitik. Det er forestillingen om, at det man ikke kan vinde med det gode, det kan man tvinge igennem med magtmidler, og at Danmark er forpligtet til at yde et bidrag i denne form for magtpolitik.
Jeg er opvokset i et Danmark, hvis rolle i verdens konflikter var mægling og fredsmissioner, alt sammen baseret på fredens logik. Et land, der erkendte sin lidenhed, gjorde den til sin styrke og vandt international anerkendelse for det. Det er med sorg, at jeg ser mit land forandret til en krigsførende nation. Det betyder ikke, at jeg er antimilitarist eller pacifist. Jeg erkender betydningen af, at landet opretholder sin forsvarsevne. Og jeg nærer som sagt også den dybeste respekt for de unge mennesker, der er klar til at sætte livet på spil for at følge deres overbevisning i arbejdet for en bedre verden, uanset om jeg er enig i midlerne eller ej. Men min dybe modvilje mod krigen betyder, at Fønixfreden, som jeg har tænkt den, ikke på nogen måde kan tages til indtægt for krigen eller for den såkaldte aktive udenrigspolitik, vores land nu fører. Fønixfreden skal ikke kunne bruges til at legitimere enkeltpolitikere, partier, regeringer eller folketingsflertal, der nu eller i fremtiden træffer beslutninger om at sende unge danske mænd og kvinder ud i fare og kamp. Monumentet er til ære for den enkelte udsendte. Det kipper med flaget for offerviljen hos soldaten, lægen, politimanden og den ulandsfrivillige, der efter sin egen overbevisning gør en farefuld indsats for en bedre verden. Monumentet er sat til ære for de udsendtes familier, som lider afsavn og tab. Det er også til ære for dem, der ikke faldt, men som kom hjem og i dag går i blandt os og skal finde sig til rette i civilsamfundet under byrden af de oplevelser, de har med sig fra det fremmede. Den sidste opgørelse, jeg så, siger, at vi i Danmark nu har omkring 27.000 hjemvendte soldater fra de seneste års krige og konflikter, som vores land har været involveret i. Her har vi så Fønixfreden. Det er et billede. Det er en ørken, hvor fugl Fønix har bygget sin rede og brændt sig selv op. Nu skal kæmpefuglen genopstå af asken. Ifølge myten er det en aldeles ensom kamp, Fønix her fører. Men i vores Fønixfrede, så sker der noget nyt. Der er kommet fremmede fugle til. De hjælper og skærmer, som de nu formår det. Det er de to vinger, I ser rejse sig. De symboliserer en hø og en due, der i fællesskab hjælper den nye form frem af asken. Jeg har fået nogle ord til skulpturen. De står på bronzepladen her foran mig. Det er et lille digt, som fortæller noget om symbolikken i digtet, eller i skulpturen. Det kan man læse, hvis man får anledning. Det skal lade lidt her. Det fortæller om kampen og om vores hjælp, og det fortæller også om, hvor kompliceret det er at hjælpe, om at man ikke altid skal forvente tak for sin hjælp. Skulpturens store vinge her, og ægget og de røde bålsten, de er udført af nordiske granitter. Den lille grønne vinge, eller mindre grønne vinge, den er støbt på vores lokale bronzestøberi, skulpturstøberiet her i Svendborg. Og fundamenter, belægninger og haveanlæg, det er udført af Tommy Christensen og hans gode folk her på Svendborg Kirkegård. Nu snakkede jeg før om det kunstneriske indhold af sådan noget som det her. Som I ser, så er det komponeret af forskellige delelementer, og det er jeg meget glad for at gøre i mine skulpturer. De er som regel opbygget af dele, der forholder sig til hinanden, og det omfatter også det mellemliggende rum. Afstandene i sådan en komposition er vigtige. Her har vi en enhed, der rummer masser af indre spænding og bevægelse, men som samlet set udad til skal være balance og ro. Den hviler her på sin plet, og den forholder sig til rummet under træerne, det rum, der blev givet til opgaven. Hvorvidt det lykkes, det må I jo være med til at vurdere, men jeg har forsøgt at få den til at udfylde rummet på bedste måde og skabe en plet i balance og med anledning til at sidde og dvæle et øjeblik på den lille bænk over i hjørnet. Jeg vil slutte af med at takke Tommy Christensen og hans medarbejdere for et fremragende samarbejde. Jeg vil takke Kirkegårdsbestyrelsen for opgaven
og for at de har været med på initiativet hele vejen igennem. Tak til Henrik Hallberg for økonomisk støtte til projektet. Og så endelig en tak til Skulpturstøberiet i Svendborg, der har arbejdet med Vingen, et samarbejde, som altid er fremragende, og som også her har virket fint. Det var ordene. Tak.